Hej, Mads fra Windows Phone Fan her igen. Ja, jeg går helt amok med videoer. Jeg tænkte, nu skal jeg lige prøve igen her. Jeg vil egentlig bare lige høre, om der var nogen. Jeg vil egentlig bare vise den her lille app, som jeg har siddet og rodet lidt med. Og høre, om der var nogen, som havde interesse for det. Fordi jeg har lavet lidt på den, og nu overvejer jeg lidt, om jeg skal droppe den, eller om jeg skal lige lave den færdig og smide den ud. Altså på Marketplace. Det er en lille app, der hedder Døgnrapport, hedder den i PT. Og det er en oversigt over politiets døgnrapporter, simpelthen bare hentet fra politiets egne side. Kan man gå ind på Københavns Politi, den 10. juni for eksempel, og så har man simpelthen oversigt over de ting, der nu er sket. Mistanke om vanrøgt af dyr i cirkus for eksempel. Indbrud i øvelokale, blufærdighedskrænkelse. Ja, så der kan man så sidde og læse lidt om, hvad der sker i ens nærområde, ifølge politiets døgnrapporter. Så jeg vil egentlig bare høre, om der var nogen, der synes, at det kunne være interessant at have sådan en app her. Jeg har også skrevet om det i forum, men nu tænker jeg, nu kan jeg lige lave en video af, hvordan i hvert fald hvordan den ser ud nu. Så kan man da lige se, hvordan den fungerer og kører. Så I fyrer den af bare i kommentarerne. Hej.